Hej. Hvor er det til simpelthen dag? Og i dag, der skal vi skaffe mad til på lørdag, men nu bliver regnet på lørdag. Der skal jeg skaffe mad til vores hulefrokost. Så vi skal lige få det frem. Lørdag med brød. Sådan forskellige ting. Vi skal også have andet. Det skal jeg skaffe. Så det er bare med at gøre klar til det. Og skal jeg lige klappe tørken. Jeg har en tvær. Shit. Der smager ikke fint der, hva'? Wheat. Nu skal jeg fordi vi skal ikke sammen med kyllinger. Jeg tror, vi største skader med på dem, så vi ved. Lidt mad til suren. Det gemmer vi, fordi de skal bruge. Ja. Så skal vi ikke spise, jeg ligger lidt der. Food. Og på den måde vi gør det, så går vi lige ned ad en skælder. En pvp. Så finder vi... Op. Gammel kylling. Gør der ikke noget? Nej. Vi skal have en masse kylling. Vi skal også med. Vi skal også skaffe nogle bones, så vi skal også lidt ud i krig med nogle skeletons. Shit. Holy crap. What? What? Hvad fanden sker der? De har ikke fået mit eneste æg. Det er simpelthen ikke creepy. Det er simpelthen ikke creepy. Så finder mad hen. Altså, bogmikker. Men I havde sådan noget. Jeg ved godt, hvad jeg har. Det skal jeg ikke have lyst til ikke. Det skal jeg ikke lykke ikke derinde. Hvad er det herinde? Kartofler til min frokost, så det kan jeg ikke blive bedre. Det ser fake ud, så jeg går lige herop. Jeg gider simpelthen ikke til at opgradere det, så jeg går lige sådan her, så kan jeg lige se. Fordi det er for gammelt. Nu er kort op i øen. Og så endelig kartoffelfarm er vist ikke så hemmelig mere. Jeg vil ikke godt nok gøre det lidt pænere med det.
så spiser det gerne med nogen. Det giver ingen punkter nu. Se, så får du en lille halv. Nej, det kan være selvfølgelig undgå. Jeg vil ikke, fordi vi mangler kartofler. Sætter man ikke. Det er, man kommer til at sige, at vi skal spise nogle sætter. Vi vil gøre den samme knap, som vi spiser på. Så det kan nogle gange være lige til. Man kan også få giftige kartofler. Så har jeg ikke fået noget. Nogle gange så bliver du forgiftet af det, som siger, at det begynder at miste liv, for mulige alder. Det er forgiftning, som også får edderkopper. Nogle gange de der hul-edderkopper. Man kan også sælge potions af det. Men bare en lille tip. Man kan ikke dø af det. Man kan kun dø af det der fall damage potion, man kan lave. Og jeg synes, at vi skal have en lille julekist, hvor alt det der mad her, det skal ligge. Så jeg stod for gik, nej, den kist, den kist, den kist, nej, det gider sgu ikke. Så jeg laver lige sådan en julemads chest. Du skal se her. Du vil have det, og det er design, som jeg plejer at lave. Du skal lave et design der. Eller hvad siger I, folkens? Nej, vi gør bare sådan her. Det tror jeg, folk kan godt lide. Det kan man føre til halvblocks. Det er også fire kage der, så jeg flytter lige kagen. Så vi vil også så lave... Jeg er gået stadig igen, okay, det er René, der lavede det der. Jeg ved ikke... Nå, så laver vi der. Så gør det sådan. Tak for hjælp. Skal vi have guldåder? Det ved jeg ikke, at det er ikke så meget jule, som jeg kan. Kartofler er, for det får en kartofle, sådan set. Kage, så har vi lidt brød, så har vi nogle kartofler, vi skal have flere brød, mere brød. Hvad med nogen? Vi skal lige stege de her kartofler. Det tror jeg lige, jeg gør. Så næste episode er det nok færdig. Og det begynder at blive slut for i dag. Men vi kan lige få gødt. Jeg laver en lille afslutning. Det kan jeg bare simpelthen. Brød. Brød. Jeg må lige så offer sådan lidt. Kylling. Det er gift i kartoffel, det der. Det er altså sådan gift for giftet rigtigt. Slut for denne episode. Husk at joine serveren og få en masse forskellige. Jeg har gerne en masse visninger, som jeg plejer altid at sige. Hvad skal jeg gøre for at få flere visninger? Det må jeg gerne skrive i chatten, hvad jeg skal gøre, hvad jeg skal lave. Som jeg sagde, Benjamin er blender, som jeg sagde i går. Og han siger det simpelthen.
Husk at se med i de andre videoer. Jeg lægger selvfølgelig mange flere videoer op. Håber jeg da. Hvis jeg bare ser, hvis jeg skal lægge andet end det her juleafsnit derude. Så det skal jo godt blive lidt kedeligt i længden. Men see you next time.